Hej, mit navn er Aske Jonathan Krejlgaard, og du kender mig måske fra min skulptur Agape, der gik viralt i hele verden. Også i Danmark, hvor den skabte en af Danmarks historiens største shitstorm. Du kender den måske som Den ammende mand, der står 3,5 meter høj på Køn Museum i Aarhus. Men det er faktisk ikke den, jeg vil fortælle så meget om lige nu. Det er hele forhistorien bag skulpturen, nemlig historien om en teenage-dreng, der prøvede at begå selvmord på grund af mobning og mentale helbredsproblemer i ham selv og hans familie. Men også historien om den unge mand, der 10 år senere giver alle sine ejendele væk og rejser ud på tomlen i et håb om at finde den mening og den kærlighed, han ikke kunne finde i sig selv. Det er min personlige historie. Jeg sammen med min musiker Gustav Blåbjerg har turneret Danmark rundt med. Vi har været på alt fra teatre, universiteter, højskoler, gymnasier, private firmaer, foreninger, og jeg skal komme efter dig. Det er en historie, hvor vi tager jer med ind i private hjem i hele Europa, hvor vi møder unge mødre på kontanthjælp, ensomme unge mænd, der træner sig store og stærke og hemmeligt går i kjole derhjemme. Og generelt hører vi en hel masse historier om, hvad det vil sige at overleve. Historier, der bringer os ind i, hvad der var en af de største og værste flygtningelejre i Europa, hvor det hele bliver sat på spidsen, hvor vi ser brande større end huse her i Danmark. Vi hører om død og ødelæggelse, men vi hører også om, hvordan et håb større end os selv og venskaber kan få os til at komme igennem de her problemer. Og generelt så fører den her rejse os hele vejen til et bjerg i Mexico, hvor vi til sidst med shamaners hjælp finder det svar, vi har søgt på vores rejse, og tager tilbage til Danmark med kærlighed og håb og tilgivelse, og skaber den skulptur, du nok har hørt om. Og hele den shitstorm, der kom med den, og alle de issues og problemer og spørgsmål, den skabte, det vil vi høre om til sidst i foredraget. Det her foredrag hedder Du skal overleve, og det er et foredrag om mobning, mentale helbredsproblemer, om udrejse, om den verden, vi lever i, men mest om alt om håb og tilgivelse, og det at være et helt menneske. Så tag og hør det, og book os nu.